Oh. All grown on the phone. All the channels show the same old war zone. As I walk alone in the city, making me an offer. Now don't be looking at a new cinema. Live action, all the noise of attraction beats up. On the streets of Savage, do lockups. Better than the challenge of bombs and stock up shop. But they don't mind. All that matters is you're not here tonight. And I'm a wonder, am I gonna dig a hole 10 feet? Præsenterer Scorekajs Scoreshow! Hvor mange små lækre lamseben kan man nå at score på en time? 1, 2, 5, 10. Scorekajs varer lige så mange man vil. Ja, så er det vist blevet tid til at byde velkommen til vores allesammens lille forsøgskanin, Scoretumpen Prøveknud. En ung mand, der har alt imod sig, og ved grød er aldeles fuldstændig gennemgribende, total og komplet blottet for både charme, selvtillid og lækkert hår. Jeg prøver Knud, så er det ud af skabet og ind i Kajs guddommelige scorehimmel. Kom så, Knud. Ja, og denne fladpandede scorespade. Vi er altså for åben skærm forvandlet til et brøl af en charmeklod. Wow! Nå, Knud, glæder vi os til at få fingrene af de små lækre lamseben, hva'? Ja, du kan da godt svare, ikke? Jo. Ja, godt. Ja, hvad siger man så? Hvad siger man så? Det aner jeg ikke. Det aner jeg ikke. Man siger tak, Scorekaj, ikke? Åh ja, tak, Kaj. Ja, godt. Så er vi klar til at køre, okay? Så kører vi, Carlos. Au! Hvis vi nogensinde skal få noget fornuftigt ud af dig, prøve Knud, så bliver vi nødt til at lægge knaldhårdt ud, ikke? Ja. Derfor har jeg tænkt mig at kaste direkte ud i klassikeren at score over en disk, ikke? Glæder vi os, hva? Det er ikke. Derfor vil jeg gerne lov til at fortælle dig, at du kommer ind i en bæreforretning, og bag disken står denne lille lamsebamse. Værsgo, så er der serveret. Ja, så kører vi, Carlos. Ja, så kører vi, Carlos. Kassa, kassa, kassa. Ding dong. Hvad laver du, Knud? Huh? Jeg trækker et nummer. Et hvad for noget? Jeg trækker et nummer, så jeg kan se, hvornår det bliver min tur. Det skulle da i hvert fald være ret så fantastisk, hvis at jeg bare lige kunne gå ind fra gaden og være nummer et. Hør nu her, Knud. Hør nu her, Knud. Kom her, kom her. Jeg er jo ikke urimelig, vel? Er jeg vel? Jeg er sød nok, ikke? Prøv at høre, det er en af de lette, det her, ikke? Jeg har jo ikke plantet 20 mennesker omkring dig, vel? Du er helt alene i butik med den her lille søde henbærsnit, ikke? Okay? Prøv lige at drop det nummer, drop det nummer. Væk med det, ikke? Og se, så kom i gang, ikke? Og du går lige til bilen. Ej, okay, så kører vi, Carlos. Kør så. Ding dong. Hej. Dag. Nå, man er nok heldig at være helt alene i butikken i dag, hva'? Ja, hvad skulle det være? En lille franskbrød. Skal det være med eller uden birkes? Ja. Øjeblik. Hvad siger du, Kaj? Skal det være med eller uden birkes? Det er fuldstændig lige meget. Skor nu bare. Jeg kaster skor, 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 skor. Og så skal det være med uden. Var der ellers noget? Har I kommenskringler? Hvor mange skal du bruge? En til mig, og en til Kaj. Var der ellers andet? Kaj, måtte jeg lige spørge dig om noget? Under fire øjne.
Du hviler bare din lille søde bager nu om sig i kajstolen. Ja, kør så, Knud. Hvad vil du spørge om? Kør så. Jo, vil det ikke være bedre, hvis jeg bare skrev til hende i stedet for? Og hvad vil du så skrive, hva? Hvad vil du skrive, Knud? Ja, kør så. At det var mig med de der to kommeskringler. Og at jeg synes hun var sød, og jeg ikke kunne lade være med at skrive til hende. Åh, prøv at knude. Du spænder, slap af. Ja, så ser det vist ud til, at vi bliver nødt til at banke ind efter den metode, der hedder slavisk. Pas på. Hvad skal man så gøre? Ja, okay, hør nu her, knude. Altså, du kommer ind i butikken, ikke? Så får du øje på damen, ikke? Så roterer du lidt med understellet, og så siger du, har vi to ikke set hinanden før, okay? Jamen, Kai, risikerer man så ikke bare, at hun siger nej, for det har jeg jo ikke. Altså, mødt hende før, sådan rigtigt. Altså, Knud, nu stopper du. Du gør. Vil du lære det, eller vil du ikke lære det? Lære det. Godt. Så slår lige det her ud, ikke? Iu. Prøv at høre. Nu kører jeg hele scoreprocessen igennem, ikke? Og så aber du bare efter. Så kører vi, Carlos. Ja, kør så, Knud. Hvad skal det være? Ja, hvad skulle det ikke være? Sig mig, har vi to ikke set hinanden før? Det kan det godt være. Det kan ikke alene godt være. Sådan er det bare, honey. Så hun scorer. Okay, så kører vi, Carlos. Kassa. Og Knud, du er så charmerende lige fra starten. Okay, godt, så kører vi. Ding dong. Hvad skal det være? Det kan du selv være. Nej. Det skulle det ikke være. Har vi ikke set hinanden et sted før? Det kan det godt være. Nej, det kunne ikke alene godt have været. Sådan er det bare. Connie. Ja, så kys en, Knud. Kom så, så kysser vi. Så kys en. Kom så. Kys en, Knud. Kys en, dog mand. Kom så, kys! Så er hun scoret. Nej, så er hun faldet i søvn, Knud. Ja, inden vi alle sammen falder i søvn, så vil vi prøve, Knud, at score. Kai, godt at lov at sige tak for i dag. Og Knud, du kan godt begynde at finde danseskoene frem for næste gang, Knud. Der skubber der ud på det hede, dunkende discogulv. Og der overlever man ikke mange sekunder uden de tre S'er. Charme, selvtillid og lækkert. Hov!